Hej folks. Ja, jeg vil bare lige jeg laver den her video, fordi at jeg røvsyg keder mig. Og klokken den er 23 minutter over 12, og det er søndag aften. Og i morgen der starter eksamen på Rødebro Skole for 9. klasses årgang. Og sikker på, at I glæder jer lige så meget, som jeg gør. Ja. Og men så vil jeg bare lige sige held og lykke til jer alle sammen. Nogle af jer har brug for det mere end de andre. Nogle af jer har brug for det ekstremt meget. I ved, hvem jeg er. Og men det er min eksamen. Det skal man ikke rigtig, det ved jeg ikke. Nå, men fordi at jeg har kedet mig så meget, så har jeg simpelthen så har jeg læst lidt af roligt, det var ikke bøger, det var bare et blad. Og så fandt jeg sådan en artikel fra det altid gode Chili. Og det er sådan en hjernefitness artikel. Og så tænkte jeg, det har I fandme brug for. Ikke fordi jeg har overhovedet, fordi men I har. Og så vil jeg lige læse nogle af dem op for jer. Nogle af dem, der er sejest. Og der er 5 måder. Og jeg kan ikke lige læse dem alle sammen op, fordi nogle af dem er sådan lidt. Så gider jeg ikke. Og så, ja. Men her er der lige 5 tips til, hvordan man får hjernen helt op i topgear. Ja. Og nummer 1, det er, at man skal få mere energi. Og det og ved at enten gå eller løbe en tur. Og så er der en lille vejledning. Sådan her gør du. Dette er den ultimative kliché, men frisk luft og motion giver kroppen mere energi og større overskud. Desuden frigiver hjernen. Yes, nu kan jeg ikke snakke, så nok gå godt i morgen. Desuden frigiver hjernen dens eget lykkestof, endorfiner, men du får... jeg kan slet ikke snakke med... basically det de siger, det er... Jeg kan ikke læse det op mere, for det går ikke godt. Jeg har slet ikke lyst til at prøve. Men at man udløser nogle endorfiner, som giver et lille skud i happiness, og det hjælper dig til eksamen. Okay? Yes. Og så er der sådan noget med at slippe af med universiteten. Og det er meget simpelt. Det med åndedrætskur, det gider jeg simpelthen ikke give en vejledning til. Det håber jeg begge, I kan finde ud af at trække jeres svar. Og så det, I skal ikke komme ud med det. Okay. Og så er det 3. Så er der slip af med uro i kroppen. Og det er ligesom afspænding, du skal gøre der. Og finder nu. Nå ja, så skal man sætte sig på en stol med begge fødder i gulvet og med lukkede øjne. Træk vejret som dybe vejrtrækninger. Og slap af. Og så skal du inddele dine muskler i 3 grupper. I den ene, det er arme, skuldre, bryst og nakke. Og den anden, det er maven, og det nederste er ryggen. Og så er der benene. Ja. Og så skal du spænde herefter hver muskelgruppe i 10 sekunder, mens du holder vejret. Slip spændingen, træk vejret og slap af i 20 sekunder. Den har jeg ikke prøvet. Den må I gerne prøve. Ikke. Ja. Og så er der en, der hedder... det gider jeg ikke læse op. Men så er der en, der får koncentrationen i top. Det er der måske mange, der har godt af. Og der kan man lave nogle koncentrationsøvelser. Og der findes rigtig mange enkle øvelser, der kan skærpe din koncentrationsevne. Men så har de lige lavet en her til inspiration. Man skal læse nedstående tekst højt så hurtigt som muligt. Og det vil skærpe din koncentration og omhyggelighed. Det kan jeg selvfølgelig ikke. Men bare for sjov, så vil jeg lige vise jer, hvad der står. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan se det. Kan I ikke? Okay, det er også bare pisselig meget. Men det der står, det er fordi det står sådan uden mellemrum. Så det er sådan lidt tricky at læse. Så står der:
Der var engang en elev, der ikke havde forberedt sig til eksamen, så læste hun Chili Magazine. Og så gik det hele alligevel, fordi der var så mange gode tips og tricks, der hjalp hende igennem alligevel. Så nu læser eleven aldrig mere til eksamen igen, og snart skal hun ud i det virkelige liv, og derfor er det smart at læse artiklen om specialskrivning sammen med virksomhedens et eller andet. Virksomhed hedder andet et eller andet med et andet magasin. Og det er simpelthen sådan, du får trænet din hjerne og alt det der. Men så ved jeg det, for det kunne jeg jo ikke regne selv. Jeg keder mig virkelig meget. Men jeg vil lige sige, at held og lykke til alle sammen. Men lige specielt ekstra held og lykke til 9. B. 9. B. Den bedste klasse, vil jeg bare lige sige. Uanset hvad I andre siger, det er den bedste. Og jeg vil gerne lige sige held og lykke til alle sammen, fordi at, let's face it, people, der er ikke så mange end os, der kommer til at score top. Bortset fra Morten selvfølgelig, han kommer til at tolde igennem det hele. Og så, men held og lykke til alle sammen, og det skal sgu nok gå sikkert af helvede til, men fuck det. Det er jo bare skole. Og held og lykke til andre klasser også. A, C og D. Altså A, I får sikkert ikke brug for det. Jeg synes alle sammen, I er så kloge, men i andre klasser er I ikke så kloge. Ja, okay. I er lige så kloge, som vi er. Men held og lykke, og håber, det kommer til at gå jer sådan rigtig godt. Så husk at få sovet ud, selvom I sover sikkert. Forhåbentlig sover I alle sammen nu. Det er kun mig, der er så åndssvagt at være vågen, når vi skal til eksamen i morgen. Men held og lykke til alle eksamensdagene. Ikke kun dem her, der kommer lige nu her, men fremover.